Skiftevis herover. Bare en finger. Bare en finger. Det er bare En strak finger. en sofa. Ja, Nu er jeg kommer over på den anden. så skulle den så bare nedad. Så skal I bare få den. Opad for det. Nu er lige stille ned. Hvor helvede. Nej, det tæller ikke der. Lige så stille ned. Jeg forstår ikke, hvad det er, vi skal. Vi skal få den ned til Vi skal jorden. bare ned, og vi skal ikke løfte det. Men ikke bare fedt. Nej, vi skal ved med at holde ved den. Skal jeg fingre med streg? Fingeren skal være under. Ej, hvor er fandme. Det er sgu ikke mig. Vi skal have en, der giver farten nedad. Hallo, det går højere op den anden vej. I skal helt til den finger. Gør nu lidt, Jasper. Okay, stille. Jeg får dem ind i midten. Er vi enige om 5 meter i sekundet? I skal ikke bære nogen ting. Skal vi bare op og lægge vandet, han er dum. 5 meter i sekundet. Nu. Jeg rører sænk. Sænk. En eller anden, der løfter en nu. Jeg løfter overhovedet ikke. Jeg tror faktisk, det er Michael, der prøver det. Det synes jeg. Der var hold for armen. Ikke ned. Kom nu. Michael, hvad ned? Ja, han er ikke. Jamen, så lad os fortsæt. Siger du 2? Jeg tror, jeg har forstået næste gang. 1. Det er nu lidt galt på.